Det lyder som en forholdsvis god film. 4 stjerner fra Adam, 4 stjerner fra Anne, så når vi ikke mere. Forelsket i New York, den kan ses i danske biografer fra i dag. Og lige om lidt, så skal vi bygge mennesketårne. Er I klar til at se det? Tak fordi I kom. Selv tak. Bare stå der. Over mennesketårnen. Og så skal vi altså sige velkommen igen til Søren, som skal hjælpe os nu, Søren, med at bygge det, vi omtalte før, nemlig Gasté, et mennesketårn. Prøv lige at fortælle, hvad er det for et tårn, vi skal lave? Nu her skal vi lave et tårn, der består af 4 personer hele vejen op ind til toppen, hvor der så bliver færre, fordi der kommer spidsen. Og det består jo af en base, et fundament, der hedder pinjan eller ananasen, fordi den er ligesom konstrueret lidt ligesom ananas. Det er meget metodisk, hvordan de stiller op og støtter hinanden. Så kommer der så 4 personer op, og så en top. Og så når vi kravler ned igen fra tårnet, så er der en person, der stiller sig ind i midten, og så man efterlader en søjle i midten med pigen i midten. Og vi kan se lidt her, hvad det er, du er de faktisk allerede i gang. De gik lige lidt hurtigere i gang, end jeg lige havde tænkt, vi skulle i gang. Men nu er vi i gang. Nu er vi oppe i 2. etage, og så støtter de jo så hinanden. Og så kan man se, at de næste, nu skal de lige have rettet på plads. De skal lige være helt sikre på, at de står korrekt, fordi det bliver hurtigt et spørgsmål om balance. Og fortæl mig lige, jeg har fået lov til at være med og har fået noget lidt anderledes tøj på her, nogle effekter på. Hvilken funktion har de? For det første, så tørklædet holder håret på plads, og så selve fasciaen, altså bæltet her, nyrebæltet, det holder nyrer på plads, ligesom vægtløfter. Må hellere komme herind nu her. Ja, hvor skal jeg gå hen? Du skal ind og stå, og så skal du stå og støtte op, og passe på og kigge op, at de ikke falder ned. Men bæltet fasciaen, det støtter nyrerne, og støtter, at man ikke ryggen, så man ikke knækker sammen. Og samtidig så kan I se, at de bruger den faktisk til at kravle op, både til at holde fast i, og så bruger de den til at stille sig. Lille barn sætter foden nu her i den her fascia. Så handler det om at komme op på skuldrene. Og jeg fik at vide før, da jeg var med på tårn, de lavede et meget lille tårn, men da jeg var med, at man ikke må hoppe, man simpelthen skal træde, simpelthen bruge sine kræfter i musklerne til at træde op fra person til person. Meget om balance det her. Balance, mod og styrke, og så en forståelse af det sammenhold og samarbejde, det kræver for at komme helt op. Så nu er vi oppe i 4. etage, nu kommer Enchanetta. Enchanetta, det er ham, den lille dreng der øverst op, og hende pigen, der sidder på toppen deroppe, hedder Akuchalot. Så. Og så kommer musikken. Hvorfor kommer musikken lige præcis nu? Ja, musikken skulle jo egentlig have været med helt fra starten, men fordi den er så voldsom, så har vi jo kun taget den her til sidst. Når det larmer en lille smule. Ja, det gør det. Men det markerer, hvilket niveau man er på, altså hvilken etage. Og nu her, så kommer de så ned og markerer etagen ved at skifte oktav, altså den ændrer simpelthen niveauet i tonelejet. Og på den måde, så kan man høre, når man står inde i den her varme menneskepyramide, så kan man høre, hvor langt er vi nået, hvor meget mangler der, og hvor meget skal man holde ud endnu, for det er meget hårdt at stå der med mange kilo ovenpå. Er tårnet færdigt nu? Nu er vi ved at kravle ned. De 4 kravler så ned, og så har vi tårnet stående, en søjle stående inde i midten. Så noget med, at man lige skal vise, at jeg står helt sikkert heroppe. Ja, det gør man jo ved at tage hånden op og vinke. Og enten vinker man til borgmesteren, man gør det tit på Rådhuspladsen, det her, så vinker man ind til borgmesteren og siger hej. Så står de oppe på balkonen. Du kan vinke til ham, Mikkel. Ja, jeg vinker her, ja. Ja, vi har ikke Frank Jensen, han er ikke, så vi kan ikke rigtig vinke til Frank Jensen herfra. Så de ned igen. Og hvad så til sidst her? Det er bare lige for at vise højden. Okay, hold da op. Lige at hilse på. Hvad er det højeste tårn, I har bygget? Du var super god. Jeg var super god. Jeg synes, at jeg bidrog enormt meget. Ja, du støttede utroligt godt. Kan vi nå at få en pige herop? Jo, kan vi nå det? Den lille søde pige derovre. Kan vi ikke ellers så. Kom lige med. Vindsfotografi. Ja. Lad os lige se, hvad Karin kan holde til her, om hun kan... Kommer vi lige over og hjælper her en gang? Ja, lad os lige få lidt sikkerhed. Isak, vil du komme over lige og hjælpe med at lige kravle op på suren? Nej, der er en helt særlig teknik. Man kan simpelthen folde benet ind her rundt om låret, og så kommer man op og får fat i fasciaen. Og så skal man have foden op i fasciaen, og så tager man fat i hånden her, knæet op på skulderen. Og så holder man på hovedet. Ja, med skinnebenet, ja. Ja, så skinnebenet, i virkeligheden ikke knæet, det er skinnebenet. Knæet det er for hårdt. Så tager man fat i hovedet, og så skal man have skinnebenene helt ind tæt på hovedet. Ej, hvor er du god, Karin. Og så holder Karin selvfølgelig fast i anklerne for at støtte benene og holde balancen. Sådan! Ej!
Det er et lille tårn, det her. Estás bien arriba? Estás bien? Okay, hun har det godt, siger hun. Det er meget betryggende. Herovre i den anden side, der men jeg har ikke prøvet at være tårn før. At lave et nyt tårn. Se. Det hæver de fra bunden. Det er en anden teknik, der kravler de ikke op. Der hæver de simpelthen fra bunden. Der bruger de simpelthen muskelkraft, når de er tykke eller tunge, eller de er stærke nede i bunden. Og så løfter man hinanden op. Nu kan vi se, nu har vi lavet en søjle af træ, der er bygget op ved at løfte fra bunden. Hold da op. Og nu kommer der faktisk... Kan der komme mange? Hvor mange kan komme op? Jamen i den her tror jeg, i Spanien laver de en 6-7 stykker, men nu laver de jo så 4. Ej, hvor er det vildt det her. Nej, hvordan var det at stå der? Var det okay? Ja, altså man skal lige arbejde med balancen. Ja. Altså man ved jo ikke, hvad hende ovenpå gør, så når hun læner sig frem, så skal jeg ligesom lave modvægt, ikke? Så man skal lige styre balancen. Det var det så godt. Vi når ikke så meget mere, men tusind tak, fordi I kom, Søren. Held og lykke. Lidt senere i dag, der skal I bygge et tårn, der er måske højere end Kronborg. Oppe i Helsingør. Der kan man komme op og se, at I skal. Tusind tak, fordi I kommer ind. Kulturhavnen senere i morgen fredag, og lørdag er vi også på Kulturhavnen. Så er den opfordring. Kan man komme og være med. Så siger vi tusind tak, fordi I gik med. Vi er tilbage i morgen. Ja, det gør vi 36. Ellen, nu skal du op i tårn. Nej!